Hej YouTube, og velkommen tilbage til min YouTube-profil, jeg hedder Anton. Jeg er sådan en form for musikanmelder, sådan lejlighedsvis en gang imellem, når stjernerne står helt rigtigt, og mit humør er til det, og jeg ikke har travlt med alt muligt andet. Og er på vej til at lave et form for comeback, og det synes jeg var passende, også i betragtning af, hvor mange af jer, der lige pludselig bare melder hardcore ind i mine DM's for tiden. Med det her nye Noah Carter-album, som vi skal høre i dag. Noah's Ark hedder det. Jeg ved godt, jeg er lidt sent på den, men du ved, it do be like that sometimes. Hvem skal med på Noah's Ark? Kunne man stille sig selv det spørgsmål, som jeg tænker sådan lidt, at det Noah ligesom lægger op til, når han giver den titel, og det ser ud som det gør. Jeg har hørt albumet en del gange, siden det udkom i fredags. I dag er det faktisk fredag den 29. marts, når jeg optager det her. Så jeg har rimelig godt bekendt med, det meste af tracklisten. Og tager den igennem, ligesom i gamle dage, fra top til tå. Og så snakker jeg lidt om, hvad jeg synes om numrene imellem, og så laver jeg sådan lidt mere reflekteret konklusion til sidst. Jeg synes bare, vi skal hoppe ud i det. Jeg kan mærke, at det her det går helt galt, hvis jeg fortsætter med at prøve at sige et eller andet klogt her i starten. Hvem skal med på Noah's Ark? Første nummer, det hedder Ro. Jeg underholder bare en ting. Slap af, find ro i et forhold, for det tager for længe. Du underholder bare en lille ting. Sagde du ikke kunne holde mig uden, nu står du ved min dør igen. Prøv at finde ro i sjælen. Så jeg ikke vil gentage ting, som jeg gjorde igen. Stiger jeg længe nok, bliver det tydeligt, jeg har glemt mig selv. Jeg farer vildhed, ved Gud, venter på, jeg kommer hjem. Noah's Ark. Alrighty, det var det første nummer, Ro. Jeg synes, er en rigtig passende åbner. Jeg kan rigtig godt lide det her sådan melankolske instrumental fra Asmus og Emil Harm, The Harm Brothers. De lægger den godt her. Jeg kan godt lide Noah's sådan lidt tilbagelænet flow på den her sang. Jeg kan også godt lide de her lyrics faktisk. Jeg synes, at de også, faktisk også i forhold til hele tracklisten, at det er sådan lidt mere sjældent øjeblik, hvor Noah er faktisk sådan ret introspektiv og ret ærlig. Også ligesom kommer til at bekende sig noget med, at han ligesom bruger for mange penge på stripklubber og gambling og sådan noget, som han ligesom også vurderer her, at han selv vurderer er ligesom negative vaner, dårlige vaner, han har i sit liv, ikke? Så jeg kan godt lide den her som åben. Jeg synes, den er en god sådan tonesetter. Jeg synes, den er varm. Jeg kan godt lide den her intro-sang. Jeg synes, den er rigtig god. Han virker sådan lidt rodløs, sådan lidt vævende, sådan lidt i vildredet, måske til en vis grad over sin tilstand. Det kan også blive, det bliver sådan en lille smule sådan for overflade skrabende det her til mig. Og jeg synes ikke rigtigt, at jeg får den der sådan virkelig sådan dybtgående vinkel på det her senere hen på albumet. Men jeg synes, det her er et meget godt eksempel på, hvad han kan. Og det er jo på dansk, det her for fanden i helvede. Skal jeg måske også lige have startet med at nævne i fucking introen, men jeg kan jo ikke huske det her længere. En ord på dansk, som jeg synes er en meget prisværdig sådan manøvre. Jeg har haft meget lidt glæde af de seneste ting, han har udgivet på det engelsksprogede. Jeg synes, det er en god manøvre, en god sådan, det er nice, synes jeg, for rapfansene i Danmark selvfølgelig, primært, at han gør det her på dansk, for han, jeg synes, han er en bedre rapper på dansk også. Men lad os prøve at blive videre. Næste nummer, den har den her sådan lidt meta-agtige titel. Kunne have været outroen, og den synes jeg, vi skal høre, den kommer her. Hvis det ikke var mig, så ved jeg ikke, hvem det skulle være. Jeg nu er sign, når din dreng er kold som vejret. Dæmonikiet for Nørrebro, moderskibets kampagnetro. Gik fra TN til Birkenstock, det er besværligt at snøre sko. Aldrig forstået, hvor træn nu har sagt. Wait, jeg har en fuld plod, ligesom bingo. Okay, det her begyndte at ligne noget. Gør det svært at tro på et håndtryk, selv for en barndomsven. Ja, det er aldrig nemt, ved det svært. Men hvis det ikke var mig, hvem skulle det være? Hvornår kommer Noahs album ud? Han sagde, det kommer ud før 24. Eller GTA 6 kommer ud før hans album. Ikke for præst eller skynd på dig, men du skal lige skynde dig lidt, min elsker. Ja, jeg synes også, den her sådan lille outro-interlude-ting her. Jeg ved ikke lige, hvem det er, der taler her. I måske med lidt med nede i kommentarfeltet, men jeg kan godt lide sådan, den her. Sådan, det var meget sjovt. Han jo netop varslede, at det skulle komme ud før 24, eller skulle komme ny musik ud før 24, kan jeg huske lige slutningen af året. Det skete jo så ikke. Han nævnte faktisk også, at han ville pensionere sig selv, tror jeg nok. Hvilket han jo så tydeligvis ikke er godt. Men jeg kan rigtig godt lide den her sang. Jeg synes, at det her instrumental fra Hillebrandt på beatet her. Jeg elsker dynamikken på de her synths, der bliver sådan intensiveret jo længere og længere ind i sangen, vi kommer. Jeg synes, at Noah lyder sådan sulten og klar op at køre på det her. Og så kan jeg godt lide den her sådan meta kommentar, det kunne have været outroen, for det er ligesom sådan et af de der track, som vi også har fået på det seneste Mads album, og vi har fået på det sidste Casey album, hvor der bare ligesom bliver rappet og rappet og rappet og rappet sådan derudaf, uden sådan mere sådan sangstruktur end nødvendigvis end bare vers, bare bars. Og den kunne jo i virkeligheden passe meget pænt. Udover den, så har den her sådan meget aktuelle krog med den her outro-del. Jeg synes, det er meget sjovt, sådan, han kommenterer også på det midt på sangen, at han ligesom har et album klar, men der er ligesom også ting, der ligesom stresser ham i forhold
forhold til at få sin kalender til at gå op og sådan. Så det bliver meget lavpraktisk. Det bliver meget sådan arti-arti 2018 sådan energi her. Nu er du også hildebrændt på beatet, så der er en eller anden parallelertræk der helt klart. Men jeg synes, den her rigtig godt produceret, den her sang. Det lyder rigtig altså sådan. Det lyder dyrt. Det lyder dejligt. Så ja, helt sikkert. Jeg så hoppe videre til næste nummer, som er Sprite og Vodka. Og det er med Gilly og Casey. Heller lidt Sprite i min vodka. De drenge er til pynt, giver lander, men ikke sådan. Ny kis siger, kom, skynd dig til Holland. Er for meget du er nok, ja. Hovedspring, hold vær, ude eller hånd, ja. Store kæder, der prøver min hals. Bliver nødt til at lægge dem ind, hver gang jeg byder op til dans. Det er stadig lige så snart, vi tropper op, så rydder de alt. En krykker, men hun er larm, de støtter kun, når det er varm. Power puff, og jeg brygger, jeg må være ham. Heller lidt Sprite i min vodka. Yes, her har vi Sprite og Vodka, hvor vi har sådan en af de her sådan lidt mere sådan forventelige, sådan lidt hitsøgende, poppet, laidback, dansable BOC-nummer her, med Gilly selvfølgelig på omkvædet, der leverer det meget sådan, ja, sensuelle dansable, som han jo egentlig gør meget hederligt, synes jeg. Og hvis man skal ud i den her sådan BOC-hitsøgende genre, så synes jeg, det her er meget godt, sådan, ja, meget hederligt eksempel på det. Hvis det lykkes meget godt med det. Jeg kan godt lide Noah Carter, som har sådan meget Casey-agtigt flow også på sit vers. Og, ja, og det er jo en ting, som sådan, jeg har tænkt over med, den her, med det her album her. Fordi vi får Noah Carter på dansk på første gang, så er det jo tydeligt at høre sådan, at han jo meget tydeligt inspireret af sine kammerater i BOC. Men fordi at han ligesom, og det er jo sådan en af de store pointer med det album, synes jeg i virkeligheden, men fordi han ligesom først nu udgiver et album på dansk i hvert fald, så er det svært at sådan lægge hans inspiration, eller du ved, den måde, han sådan låner flows fra sine venner på, sådan lægge det væk. Det er også sådan lidt en høn, det bliver lidt abstrakt der, men det er også på en eller anden måde sådan lidt en høn eller ægget situation der, fordi jeg forestiller mig da helt klart, at de sådan lader sig inspirere hinanden indbyrdes, at Benny James og Casey og Gilly og Noah Carter lader sig inspirere indbyrdes af hinandens måde at rappe på. Men fordi Noah ligesom først nu bringer et helt album på dansk, så kan jeg ikke lade være med at tænke hele tiden, og det lyder ligesom Casey, eller det lyder ligesom Benny James. Det lyder, der har han lige sådan et flow, som Hans Philip har, han også flere ting, hvor han lyder meget som ham. Og det her er måske lidt et eksempel på det, også i virkeligheden på det her vers særligt, hvor han lyder meget, det er meget sådan Casey-agtigt vers, synes jeg. Den der von anden linje, meget Casey-agtigt, synes jeg i virkeligheden. Men det er jo fordi, vi ikke kender Noah Carters, du ved, rap-DNA i det danske, og det er jo, man kan sige, konsekvensen af netop at udgive på dansk først nu, så sent i hans karriere. Men jeg synes stadigvæk, altså, han det er jo meget sådan BOC-agtigt, det er meget sådan, det er noget, jeg føler, jeg kender godt, og det er sådan det er dejligt sådan familiært univers at være i, og med den her sang specifikt også. Jeg synes, den er udmærket, men også lidt forventelig, ikke? Nu skal vi det videre. Næste nummer, det er Livsnyder, og det er sammen med Mads. Set hele verden, prøv at bare få den kortlagt. Fri og jeg er færdig, sjældent uden at skulle forklare. 7 dage om gør jeg tid til dig, hvad mit er dit. Deler det hele med dig hver gang, det kvitter frit. Vær til at vi vågner, når vi endelig går i seng, fordi jeg er livsnyder. Der er ikke nogen bekymringer, altid lidt bedød. Lige mig hvor jeg går, så gynger jeg. Kommer ikke til tiden, har det godt, jeg vil ikke stress. Så vær sikker på, det omhandler nogle sædler, hvis jeg skynder mig. Bror man, han har forplejning i baglom. Helt stilet, se mig drøb som en tagran. Hygger mig så meget nu, at folk de tror jeg dårn. Men jeg er livsnød. Ja, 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 ja. Jeg synes, den her sang er rigtig formidabel. Også meget sådan en hitpotentiale, føler jeg i virkeligheden. Mads her komplementerer Noah Carters både sådan sangtema og sådan lyrik sådan ekstremt skarpt. Men man må bare sige, at Mads sådan har virkelig flair for det der med at passe ind i en eller anden kontekst. Og det her vers, synes jeg, er meget sjovt. Jeg kan godt lide den der sammenrødder som træstam, eller hvad der han siger, linje. Og han også ligesom bringer lavet et callback til Noah Carters linje, hvor han siger noget med, at jeg er stadig varm eller noget fra top til tånegl, og han masser laver sådan lidt en pangdang til den, og siger noget med fra top til min tennissok eller sådan et eller andet. Så der er sådan de der sådan, han er bare så god til at sådan lægge sig i slipstrøm af, hvad det er for et track, han ligesom skal tjene. Synes jeg er rigtig nice. Det lyder virkelig meget som sådan en instrumental kit, kunne hoppe ovenpå i 2023-24 era. Jeg synes, det er nice. Hvem er det, der har lavet den her? Jeg kan ikke huske. Det er selvfølgelig Anton Westerlin. Det kan man faktisk godt høre, synes jeg. Jeg synes til gengæld, der er nogle sådan lidt mixen på den ene sådan der tromme, lille tromme. Den er lidt, den skammer lidt i ørerne, hvis jeg skal komme en lille ting. Men det her sådan meget salsa-agtigt, dansable beat. Jeg håber, jeg glæder lidt rundt og danser til. Og det viser også en anden altid fra Noah Carters side, at fordi vi ligesom skal lære ham at kende forfra, så vil han også gerne vise om, at han har også den her side af sig selv. Den her side af sit rap, sådan repertoire, hip-hop-repertoire, musik-repertoire, han ligesom mestrer. Og det er jo på en eller anden måde den store sådan der lektie, eller den store sådan ting, han har formidlet effektivt, synes jeg, på det her album, det er,
at han har format på dansk. Altså hvis man var i tvivl om det, så er man det i hvert fald ikke, når man har hørt det her album. Jeg så bliver videre. Næste nummer, det er en af mine favoritter. Imponeret, skråstreg, smuk og rigtigt. Hvordan kan man tro, jeg er imponeret? Kommer hjem, har mig isoleret. Vi holder dem, som I alt kopieret. Vi holder tæt, kommer altid flere. Yo, BLS. Producer, tag det lige roligt. Jeg ved ikke, hvad du tror, det er ikke paradise. Vi er udenfor, som vi ikke kan bolig. Gør, hvad vi gør for at ramme de skies. Yo, alle de ting, jeg hører, du går og siger. Hun er independent i det, og mit bio er der lås og ring på. Ikke sig til mig dine tanker. Din dreng er slagsen, det er altid forretning, træk hjertet til kaffen. Ser jeg vildt stop, hvis den ikke kom i 23, er det 24 allerede, okay? Jeg fucking dramatic i allerede, oh! Ja, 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 ja. Ja, det var imponeret og smuk rigtigt. Jeg synes, det her, det er jo en, simpelthen en virkelig hardcore hiphop banger, det her med en vanvittig produktion fra Rob og Jenne. Jeg synes, jeg kender deres sådan, produktionsrepertoire rimelig godt efterhånden, men det her alligevel hårdere end noget, jeg har hørt dem producere på noget tidspunkt. Det er rigtig varmt, det her. Det er rigtig, rigtig varmt. Og med, du ved, helt sådan der UK drill-agtig sådan Parcellieu-inspirationer for rigtig meget for, i første del. Og i anden del her, du ved, altså det var sådan en lidt sådan en Benny Jams ting. Også føler jeg, at han kunne godt sådan gå hårdt ind på samme måde her. Men Noah Carter kan totalt meget, du ved, stå i distancen selv også. Og det er jo fedt at høre ham på den her måde, fordi man har ikke de associationer til ham. Men det er for sygt jo. Den er jo helt vild, den her sang. Altså, det minder mig også lidt om sådan en sang som, hvad var det, Slow Tie og Denzel Curry, der udgav den her Psycho for nogle år tilbage, har sådan lidt samme vibe også. Sådan, det her sådan gyserfilmsagtige sådan rundgang tema, der kører i baggrunden på de her hårdt slående trap-trummer. I anden halvdel, synes jeg også er helt vild. Helt vild. Og det var bare sådan noget, det var sådan noget rapid fire rap. rapid fire rap, det kan man godt sige. Her på anden halvdel, hvor der var altså ekstremt mange bars per, hvad hedder sådan noget, bars per minute. Jeg ved ikke, om det er et term, men ja. Jeg rapper så om, han har stoppet med at ryge cigaretter og begynde at tage dags. Lad være med det. Eller være med at tage dags. Lad være med at ryge cigaretter. Lad være med at gøre nogle af de ting. Men fedt. Giganummer. Giganummer er jo helt sikkert. Helt sikkert. Lad os hoppe lidt videre. Endes nummer, det er singlen. Husker du som den første single, ikke? Win-win. Tænk på de dag, hvor vi ikke tjente penge. Hvor vi stod så længe. Landstink kick igen. Og nu er sagt fucking art. Folk de troede ikke, jeg var dansker. Holder hovedet i mine handsker. Altid gjort, hvad der passer mig. Skynd mig, du er døren, for jeg har hørt, de venter på mig. Okay. Tænk på de dag, hvor vi ikke tjente penge. Tænk på de dag, hvor vi ikke tjente penge. Hvor vi stod så længe. Mig, mit hjerte i dine hænder. Aldrig nogensinde tror du glem. Min mor, hun er en engel. Løgnens arbejde er ikke nem. Jeg sagde det, B.O. Fuck you. Sagde det, CCK. Hold det 100 hele vejen. Folk de hader, når du op. Hvis jeg når tilbage i seng, siger jeg tak til Gud igen. Ja, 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 ja. Det var Win-Win, som også, som jeg nævnte, var hvis nok var første single til det album. Og jeg synes, at han lyder ekstremt sulten og ekstremt sådan der på det her sang, den her sang. Godt lige den der sådan, ja, tænk på de dage, du ved det. Det er sådan meget sådan sulten energi, han bringer på det her track, som jeg synes er rimelig prisværdigt. Der er også lidt nogle små sådan der tekniske ting i hans rap, begge vers, hvor jeg synes, at det halter lidt. Han har det der sådan Benny Jams syndrom også nogle gange, hvor man bare sådan bøjer nogle verber sådan helt skævt, hvad det han siger, noget hvad han siger, han gør. Det er vi bruger. Man siger altså gjort, hvad det passer mig, i stedet for at sige, hvad der passer mig. Du ved, det er sådan, det er personligt en ting, jeg synes er lidt frustrerende, særligt med Benny Jams rappers. Så nævner jeg også noget med, jeg har sådan en linje, en sær linje på andet vers, hvor han siger med, min mor, hun er min sjæl, min mor, hun er min far, han er siger han så, sådan lidt frustreret, der gemmer sig helt klart en eller anden historie der. Det kan være, at det er du ved, et indholdshjerne i mig, der sådan, de søger efter det, men i hvert fald ikke noget, han nævner på andre tidspunkter på albumet, hvad hans relation til sin far, hvordan den er. Det kan man jo skrive musik om, hvis man er til den slags. Men i hvert fald er det et form for ærligt øjeblik, som jeg har sat pris på. Men jeg synes, det er lidt retningsløst, det her track, sådan tematisk, må jeg bare sige. Næste nummer, det må være Kongens Nytår, eller Kongens Have. Kongens Nytår må det være, til Frederiksberg. Okay, min bror, hvad gør vi igen til? 22-22-0, hvem holder festen? Okay, jeg tror, vi er klar til at hoppe nu. Alt i jer på cola uden rom nu. Snart er den der stemning som mit hold ud. Maske på som 20-10 isoleret, ligesom Rockwool. Gissene ringer, tripper over og facer ham ligesom, kom nu. Alright, Kongens Nytår til Frederiksberg. En metro strækning, tænker jeg, der er sådan helt konkret at tale om her, hvor at, der er et meget festligt humør fra Noah Carter og hans venner, som skal til en fest med nogle smukke kvinder. Og på vejen har de det
sådan her lidt som sangen lyder. Og jeg synes, det er en meget sådan rammende sådan, æstetik her, og det passer meget fint til, hvad jeg forestiller mig, det er for en slags oplevelse. Så det minder mig også igen lidt om noget tidligt artigt, det her. Altså noget, han også helt sikkert kunne have skrevet masser af rim om på sådan noget Vilde Dage og Idiot. Ikke? Og jeg synes, det er meget hederligt. Jeg får også sådan meget, igen sådan lidt en Casey-vibe i de her rap-stykker her. Sådan, det lyder meget som Casey Flow. Men det er jo igen, det er jo svært at sige sådan der, du ved. Det er sådan igen høn og ægget diskussion, som jeg nævnte tidligere. Hvor er ligesom inspirationskilden hen? Er det Nora, der lader sig inspirere af Casey, eller er det omvendt? Eller er det en anden sådan symbiotisk inspirationskraft, hvor de så begge to ender med at lyde sådan lidt som hinanden? Men fordi vi, nævner bare igen, men fordi vi ikke har så mange referencerammer for Nora på dansk, så er det bare sådan en naturlig tanke, jeg får. Og det er jo måske også lidt unfair i virkeligheden, men jeg tænker bare sådan lidt på, at det kunne Casey totalt meget have rappet der. Ikke det eksakt det samme på 20 sommer, eller måske 30 sommer, som vi fik for et par år tilbage. Ikke? Minder mig meget om, og noget man kunne have fundet på det der album der. Men jeg synes, det er udmærket nummer. Altså, det formidler en meget klar sådan, æstetik, og det lykkes sådan til død. Thumbs up! Næste nummer, det er Noras Ark. Seedle Trackle. Lad os prøve her. I går nat var du min sjæls modpol. Sagde ting, som jeg troede på. Jeg sover tungt, ikke sikker på, du sagde farvel. Ud, jeg så dramatisk, du tog en del af mig med. Du sagde, du var min alene. Væk kontakt min op. Skal vi ikke nu danse, vi er tilbage. Jeg tror det snart, det er solet klart. Vi to er ens, det her er Noras sagt. Det var det var Noras Ark, som lige Jens Ole lige klønper færdig her på klaveret. Meget tydelig sådan ukendt kunstner inspiration her, ekstremt tydelig. Vi har også Jens Ole på beatet selvfølgelig, så det giver mening, men også jeg synes også de her sådan det her omkvæd her, hvor Nora sådan synger sådan lidt utydeligt. Det er meget Hans Philip sådan for hvad hedder det der album, hvad hedder det, For Evigt agtigt. Det er meget sådan der, at Han lød meget på det tidspunkt. Igen jo også en tydelig inspirationskilde fra Noah Carter, altså ukendt, og Hans Philip. Og det lød også meget som et beat, man kunne have fundet på nogle lidt tidligere ukendte kunstnere. Jeg synes faktisk, altså så kan jeg ikke lade mig at tænke, ja, der ved jeg selv helt, hvad jeg skal bruge det her nummer til, for eksempel i forhold til en sang som Forlivet, som vi fik på det seneste ukendt album, som jeg synes er væsentligt bedre, og den her sang kan lidt det samme. Det her så handler så om noget kærlighed og en kvinde, som måske han ligesom har forbigået chancen hos, eller sådan, der gik et eller andet galt i hvert fald i det her forhold. Ikke? Jeg synes, det er meget cute nummer sådan i det hele taget, men der synes jeg ikke, at han formår at sådan skille sig nok ud fra sin rap-kollega, sin rap-kammerater jo, hvor at, han falder lidt igennem, synes jeg. Men jeg synes, det er udmærket sådan cute, og vi har jo generelt bare sådan Hans Philip Intermezzo her, for det næste nummer, det hedder Seu, som er portugisisk for Hans, altså genitiv Hans, så det er jo Hans der synger på det, så det er jo, vi hører. Ja tak, der fik vi Seu, eller Hans. Fra, det var så jo Hans Philip, pretty much bare der sang her. Hvem egentlig har han også spillet klaver? Nej, det er en af August Rosenbaum, der spiller klaver her. Jeg synes, det er en pæn lille interlude her fra Hans Philip. Ja, det tror jeg ikke, jeg synes meget mere end det. Det er jo meget sådan Hans Philip-agtigt. Og jeg kan godt sådan forstå Noras incitament til at lave sådan et, eller inkorporere sådan en slags sang på hans album her, altså hans første danske album. Men jeg synes også, at han mister terræn, altså på sin rap rejse her, når han lader sig bruge så meget mic time til Hans Philip. Nu får vi også Kom og Gik her lige om lidt, som er meget sådan, igen, en sang, som minder meget om ting, jeg kender fra andre BOC og ukendte udgivelser. Men lad os prøve at høre den. Den kommer her. Sommer kom og gik alt for hurtigt igen. Stadig kan vi se tilbage og sige, vi gjorde det igen. Sommer kom og gik alt for hurtigt igen. Ud af til at vi ikke noget, men prøv at huske ind og stem. Hvad skal det blive til? Lad os se til, giv mig en til. Sommer kom og lad os se, det kunne blive til, yeah. Sommer kom og gik alt for hurtigt. Baby, kom og vær min sol, vær min hovedpine. Sommer, vær min hovedpine. All right.
Alright, det var Kom og Gik featuring Hans Philip. Jeg synes, den her sang er super hederlig, meget cute, forelsket. Den minder mig ekstremt meget om Blå Himmel, hvor at, Hans jo bare forsøger væsentligt bedre på den her sang. Det er jo så dejligt at høre, hans, hvordan hans sangpræstation og hvordan hans sangteknik har forbedret sig ekstremt meget fra de første ukendte ting. Og så hans, da han lavede soloprojekter, så efterfølgende, altså de der sådan på album, hvor han har fokuseret meget på sang, han har gjort rigtig meget for hans vokal. Så stor forskel, altså gigantisk forskel, det er virkelig dejligt at høre. Super dejligt nummer, det her. Jeg kan godt lide den. Jeg synes, Noor Carter også passer fint ind den her sådan romantiske genre, romantiske gren af hiphop genren på dansk. I love it. Jeg ved ikke, hvor meget mere jeg skal sige end det. Ah, nu skal vi videre til måske det bedste nummer på hele den her fucking skive. Outside med Ben & Jams. Lad mig være, lad mig rulle ind. For det gør mig for stoling. Det regner i vejret, der solskin gør. Outside, outside. Vi ud for hende, for en kunde op, hvis det koldt ligner. Hun kan lide dyre tasker, hun vil gerne have et liv, som er regler mur. Stadig LV på min fod, det er en tæmning. Ikke snak om drøb til mig, jeg er dæmning. Træk vejret, slap af, mærk stemningen. Alt for meget hejs, du har brug for en sending. Send en, giv mig en, sæl en. Skud med hurtigt, glem at give mig selv en. Min nye gids har en gids, ikke lesbisk. Hun er bare bis som Aqua. Back outside, boy, boy. Slå et bøger, stå fyrer. Og du kan stadig gå gang det med to. Get with it, nigga. Sol op, sol ned. Fuck, den er fed, den her sang. Jeg elsker Outside, den her. Jeg ved ikke, hvor Benny James og Nicky Puyandea og Noor Carter fik det her fra, men det er vildeligt en fucking giga-genistreg, det her nummer. Jeg elsker det her beat. Også Puyandea, du ved, hvor får han det fra? Du ved, det er genialt, det her. Det er fucking genialt. Men jo selvfølgelig meget et Benny James-nummer, i mere end det Noor Carter-nummer, det her. Jeg synes, han, altså Noor er rigtig hederlig på sit vers, men det her, det er jo Benny James og beatet, der carrier. Det passer meget bedre til James. Og det er også måske, altså lige så meget som jeg elsker det her nummer, lige så smerteligt bevidst er jeg om nogle ting, jeg har talt om tidligere. Altså sådan, hvor er Noahs DNA henne i det her? Jeg kan godt honorere, du ved, hvor genialt det her nummer er. Og det ender jo så trods alt på den Noor Carter album. Altså, let's not kid ourselves, det her det er et Benny James nummer. Så det er bare sådan der, hvor jeg ligesom synes, at Benny James er bedst, når han er legesyg på den her måde. Det er fucking, altså det er for sygt, det her nummer. Elsker det. Det er sådan en af de der sådan milepæle, føler jeg, for dansk hiphop, hvor det var der, at den også rykkede sig, den, du ved, vi der har et kvantespring her, videre til noget mere sjovt, mere sådan, det kommer også sådan lidt af sådan noget rage, du ved, hyper, trap, rap, sådan genre, det her, som er meget populær lige nu i USA, og som lidt, jeg kan forstå på min gode YouTube-kollega Thijs, de sorte plader, han siger, at der er en fyr, der hedder Wiki, som bringer den her lyd, og det skal jeg ikke kunne sige, jeg kender ikke så godt Wikis diskografi, Wikis musik, men i hvert fald er det jo i hvert fald noget, som de har hævet hjemme for USA. Og Ben James er perfekt til at gøre det. Han lyder genialt, den her genre. Altså, det er vanvittigt. Det er bare et fucking sindssygt nummer, det der. Jeg elsker det. Men lad os bare hoppe videre. Hvor er vi henne? Næste nummer. Kom her. Op sinds over et land. Forsvar, hvor jeg er. Ved det ikke jeg selv. Plukker ind i netto. Uden kroner, fyld min tas. Nigga, yes. Jeg er ikke ligesom dig. Ved ikke, hvad du tror. For du er ikke ligesom mig. Hvis jeg tager vej i glæden, hvor er vi hen? Ja. Mens Chanel Becks lige gør sig selv færdig her, gør beatet færdig her, så kan jeg lige snakke lidt og sige, at det, hvor vi henne, er jo meget sådan tydeligt. Det er også meget sådan, bliver nævnt i teksten her, sådan Benny X-inspireret beat her. Det minder mig meget om noget, man kunne finde på. Det er meget sådan Travis Scott, Playboy Cardi-agtig, sådan lidt rage igen, sådan lidt derhenaf. Men som jeg også er en genre, som er enormt prominent lige nu, som jeg også synes er meget fint, at Noor ligesom prøver at eksperimentere lidt med. Minder meget, altså de der flows er meget Travis Scott-agtige, altså også de der sådan måde, hans vokal er mixet på, altså det lyder jo som et fucking Travis Scott-nummer. Undertunge vil måske også sige, at den her instrumentale outro er lidt, trækker lidt i langdrag, sådan lidt unødvendigt, fordi så meget mere er der ikke rigtig at komme efter på det her nummer her, men det er også meget sådan Chanel Bigs-stil, så vidt jeg sådan ved. Jeg husker jo, at han har lavet tidligere tracks, hvor han ligesom gør det der, laver en lang instrumentale outro, men der synes jeg, der kunne man have gjort det som noget mere interessant med det. Jeg synes, viben er fed, æstetikken er nice, men også igen, hvor er Noor Carters DNA af hende, det her. Det er sådan lidt det, jeg sådan savner, tror jeg. Ja, og nu skal vi videre til en lidt en stinker i min optik. Hold tempoet. Hold tempoet. Sæt dig på mig som det velcro. Min nabo hørte dig ikke, så du gentog. Så folk kan lære at holde tempoet. Ikke hvor mange ting, du skal tænke på.
Du den eneste, jeg gider vand på. Sig mit navn til, der lyder ligesom echo. Ja, du ved, hvordan jeg opererer. Sig mit navn til, du lyder som en operastjern. Under måneskin i køkkenet, vi altid kom tilbage, som du glemmer nu. Tilbage, som du er ude af nu. Du den eneste, jeg gider vand på. Ja, hold tempoet her. Jeg må bare alle indrømme at sige, at jeg synes, det er rimelig røvsygt, det her nummer. Minder mig sådan meget om nogle sådan deep cuts fra sådan noget Couch Dreams eller Second Demo, hvor han så bare gør det på dansk her, og det var jo noget af det mest stenede, jeg refererer til her i No Carters diskografi også. Ja, jeg falder meget at se pointen med det her nummer her. Det virker som 15 skridt tilbage til noget, jeg slet ikke er interesseret i at være vidne til. Desværre, kan man sige. Og det er sådan lidt romantisk, men det er også sådan ekstremt vævende. Altså sådan, det er virkelig ukonkret, det her. Og jeg finder meget, meget lidt glæde af det. Altså, der er nogle sådan, enkelte sådan, vokale sådan, ting på omkødet, som jeg synes er meget sjovt, som minder mig lidt om noget sådan Benny Jams flow, hvor han sådan, udtaler ordene på en sjov måde, men ellers er det vildt lidt det kedeligste nummer, jeg har hørt. En mands minde, hvad vil jeg sige? Nej. Men det bryder mig ikke om. Sådan er det bare. Næste nummer, det er La Malan med Gilly, Casey, Kimbo og Sivas. Vi har spillet med musklerne her. Lad os prøve at høre den en gang. Skub køkkenet, jeg har lavet til en måned. Det var tirsdag i går, men vi så varme, at vi skål. Inde brændt, brændt på, nu er det nok. Siden fisse holder du, hvad på sig klart. Kontakt, tusind nu besvaret. Bil, rum, skib, ligner kub for Mars. Hun er på mig, halv fra Thailand. Halv for super sat og prøver at brøde fod. Mig er hjemme i fucking kuffestand. Jeg er et flyvende kærland, kærland. Man salget, da han snakker på min navn. Hun kan lide mig wrong, jeg har hende i min hulhånd. Ender ud af byer, tog et fly til Amsterdam. Folket de tripper, min tally bieber som kassedame. De prøver at dræbe min fight, ja det føles som attentat. De med, de prøver at lave inception. Jeg designer drøm, jeg arkitekt. Luk op ned som Barsebæk. De fire dobler, de flyvende efter et år. Hvordan man viser det? Hvordan man viser det? La Malan fik det her BOC-hold track her, plus Sivas. Jeg synes, at det er udmærket. Jeg kan godt lide kammerateriet her på nummeret. Jeg kan godt lide mange af versene. Jeg synes, Kimbos vers er faktisk ret hederligt. Jeg kan godt lide, hans flow er meget sådan, karakteristisk. Jeg kan godt lide Gilly, der du ved, rapper her om lidt. Meget fedt at høre ham i sin gamle rapping bag her. Det lyder nice. Noah Carter lyder meget, altså Benny James. sådan lidt en ting. Men igen, desværre er der sådan, skyder ham det i skoen, når man ikke rigtig ved, du ved, i hvilken retning inspirationen er kommet fra. I virkeligheden er det nok bare lidt en sammensmeltning af det hele. Hvad kan jeg sige? Sivas er sjov her. Meget Sivas-agtigt vers. Han har de der Masterchef-linjer tit, som er sjove. Chakaler, det bliver aldrig mæt. Jeg ved ikke. Jeg synes, han er jo grineren. Meget karakteristisk rap. Fedt at høre ham på sådan en slags beat her. Bare hop videre. Øjesten, næste nummer. Ja. Når jeg har brug for hjælp, holder jeg det ind. Eller venter til jeg lader mig igen. Spirituelt eller finansielt. Du ved jo godt, jeg er millionær. Men kan du ikke lige give en shake? Svært ved at finde ord på dansk. Bror, jeg tror, jeg er illegal. Har ny gids ved min dør, som hjemmesko. Behagelig morgen sutter. Connie så hvad angår fest. Vigo, taxa eller Uber. Fortæller alt, men ingen ved. Step danser på glat i smilende. Tænder mig en nødturs. Ja, yes, så fik vi Øjesten. Jeg kan meget godt lide det her beat fra Anton Westerlin. Jeg har sådan, der er sådan lidt sådan outro-energi over det her. Vi får også dog en dør nu lige om lidt, men jeg synes, de sådan, kunne godt være sådan lidt interchangeable. De kunne godt være sådan lidt hinandens, sådan, hvad kan man sige, et makkerpas track her til sidst. Hvis rappen er okay her, igen, han er det lille smule retningsløst. Altså sådan, det er meget sådan en, det er sådan en Drake-agtig ting, det der, hvor han, Drake bare sådan rapper ud af en kører, de der tanker, hvor de har sådan en titel, hvor titlen er sådan noget, en tidskode og en by. Det er sådan lidt samme energi her, hvor han bare sådan kører ud af en tangent. Det er lidt så stanger noget om hvorvidt han skal rappe i det hele taget, og hans danske sådan rap ikke er så stærkt, og hans danske sådan, han har svært ved at finde ordene på dansk, siger han på et tidspunkt, og noget med, at han sådan, føler skam over for sin mormor, og sådan. Det bliver sådan lidt retningsløst, det her, synes jeg. Det er okay, men det er også lidt skippable i virkeligheden. Der mangler noget skarphed, synes jeg helt klart, det her nummer, som der vi finder bedre eksempler på tidligere på tracklisten. Lad os prøve at høre sidste nummer her, Dawn Dyr Nuno.
Ja, ja. Kunne have gået på universitet, men jeg blev til fest og sent. Jagtede østrogener, endte i en rendesten. Tihi, bare giv mig 10 feeds for chili. Ring til chili, book det hele, sig det ikke bliver billigt. Don't do it nu, jeg gider ikke, men jeg gør det. Couchstream 2 on the way, nigga. It was just a little exercise, but I'll get right back to it, baby, let's do it. Don't do it nu. Ja, tak. Det var Don't do it nu. Altså, jeg ved ikke, hvad Lena Hansen var for alter egoer, Noah Carter her. Jeg synes, det her er det bedre sådan der, altså, den har bedre den der, sådan, bare rappet derudaf, sådan retningsløse rap. Det lykkedes bedre på den her, end det gjorde på tracket lige før. Så hvis det stod til mig, så cuttede man øjestenen, så holdt man den her, som slutter den. Hvor han jo også nævner her til sidst, at det her, det var bare en øvelse, og nu skal jeg lave Couch Streams 2. Ja, altså, det er fint, hvis det er... det tuller jeg på, vil jeg sige. Jeg tuller ikke på, at han laver Couch Streams 2, men jeg tuller på, at det her det bare var en øvelse. Jeg synes, at det her album signalerer meget mere ambition, end at det her bare var en eller anden mellemting mellem to projekter. Altså, fordi det lyder så dyrt, det her album. Det er nogle ekstreme sådan der dyre producerer, de har med at gøre. Jeg ved ikke, hvad taksterne er, men i hvert fald bare sådan profileringsmæssigt, er det nogle af de aller sådan største producerer, vi har herhjemme. Nicke Bojandag, Adam Hillebrand, Anton Westerlin, Robert Jenne, og hvem er der mere? Der er flere, nu nævner jeg, så glemmer jeg sikkert, helt sikkert nogen. Jeg synes, det er lidt sådan lidt åndssvagt at sige det til sidst. Han kan jo bare lave Carl Streams 2, og uden at nævne, at det her er en eller anden sådan mellemting. Det er sådan lidt at... Det er lidt på en eller anden måde lidt åndssvagt og nedspille det på den måde. Fordi det virker som om, at der er blevet gjort, man er gjort til umage. Så det er sådan, det tager lidt af sådan charmen væk fra hele albumet. Han nævner også her, at Bordel og Casino alligevel ikke helt godt. Det kunne jeg måske godt have fortalt ham. Men fint, at han har fået den indsigt. Det var Noahs ark her, som jeg generelt er meget begejstret for. Jeg synes, det halter mod slutningen sådan i det hele taget. Jeg synes, efter Outside mangler jeg karakter på albumet. Og det, jeg synes på en eller anden måde, det her album er sådan lige krydsfeltet mellem diverst og retningsløst. Og det er jo selvfølgelig en af mine store pointer med det album her. Og nu har jeg nævnt det nogle gange, men Noah på dansk, han gør det virkelig godt, så er han jo, han mangler simpelthen noget DNA. Jeg synes ikke, han bringer noget sådan, jeg ikke kan få på et Casey eller et Benny Jumps, eller måske til dels en ukendt kunstner, Hans Philip album, på det her Noahs ark. Og det er jo sådan, det synes jeg er ærgerligt. Men til gengæld altså, er der bare ekstremt højt sådan bundniveau her på det her album her. Sangene er enten går fra udmærket til rigtig, rigtig gode, synes jeg. Og der er meget få sådan der hardcore swipser, og jeg synes, hvor vi henne er måske... Hold tempoet er måske det eneste sådan eksempel, og Øjesten og Døsørslet hen. Men generelt er bundniveauet helt vildt højt her. Jeg synes, featurene er veloplagte. Jeg synes, produktionerne er rigtig, rigtig gode det meste af tiden. Highlights er jo altså, imponeret, smuk rigtigt. Og selvfølgelig Outside, vanvittige beats der. Win-Win har også en sjov instrumental. Ja. Og Jens Olmer Køjfeldt er også producer på den her. Så det ved, der er bare det er nogle dyre drenge her, ikke? Men jeg tror, jeg synes, at det er en lille smule retningsløst, også desværre, kan man sige, fordi at jeg havde håbet, at det var sådan meget sådan tydeligt karakter, og det har sådan der, det er jo ikke sådan, det er jo ikke konceptalbum det her overhovedet, men det lægger sådan lidt op til det på en eller anden måde. Altså sådan Noahs ark, sådan, hvem skal vi have med videre, hvis hele rap Danmark bliver forsvinder, så er det BOC holder, så er det Mads, som sådan et og Sivas også som sådan en påhæng, ikke? Og det er jo en fin fremtid, men det er også en lidt uopfindsom fremtid, som jo et af noget, som mange kritiserer BOC holdet for, det er at være deres uopfindsomhed, at de ikke kan finde på noget klogere, noget bedre snart. Og uanset hvor dygtige de er til at lave sådan der blockbuster hiphop album, som det her i unægtigt er, har de jo også den store sådan svaghed, at de netop har svært ved at, sådan, at komme op med helt vildt mange ting selv, og låner tit ting fra udlandet. Det her album er spækket med udenlandske inspirationskilder. Og det er ikke nødvendigvis en dårlig ting. Altså, jeg synes, det lyder jo virkelig nice, men det er også sådan, det er nu bare for ligesom, at viderebringe, hvad jeg sådan, fornemmer meget er diskursen omkring BOC helt sammen, måske også det her album. Men ja. Jeg synes, at jeg er meget sådan klar omkring, hvad jeg tænker om det album her. Hvis jeg skulle give det en karakter på en skala fra 1 til 10, så jeg tror, jeg ville lande på sådan en 6,5-7-agtig deromkring. Lad mig høre, hvad du tænker om det her album. Kan du lide det? Kan du ikke lide det? Hvorfor? Lad mig høre om dine tanker og dine overvejelser nede i kommentarfeltet. Husk at like for fanden i helvede. Vi er tilbage. Jeg ser, om jeg kan holde kadancen. Det er spændende alt sammen. Og tak for at se med helt herindtil. Jeg håber, du har det godt. Kys, kys, kys. Mwah, mwah, mwah. Vi ses.